Kan jeg gå lidt tilbage? Så kan jeg skyde på. Er det fint? Der er lys på nemlig. Ja, det må siges. Det er også en enig debat. Godt. Jamen, jeg tror egentlig bare, at vi kan afsætte det her, fordi nu har jeg sådan en bøv med at tegne. Det, der er blevet centralt i det, det er faktisk en fabrik, der blev sat. Altså, jeg har selv erfaring og baggrund i at starte friland ude på ude i Feltbanen ude på Djursland. Og det var et projekt, hvor det drejede sig om at være gældfri, affaldsfri, tilskudsfri, og så starte egen virksomhed. Og det er også kørt fint, men jeg synes, det er interessant at komme noget ind bredere ud, også få nogle bud på fremtidens produktion. Det vil sige, at vi skal have en fabrik. Fremtidens landbrug, også fremtidens fiskeri, helt konkret, hoppe ud i det. Og det er så der anledning, det bliver til at få i gang i det uge ved Ebeltoft Færgehavn, fordi der er en stor fabrik, det hedder Tata Steel, der blev lukket for 3 år siden, og når han så, der blev sat til salg for 20 millioner dengang, og der er så blevet han lige 6 millioner. Vi har så Jørgen Pækker med ind som mellemmand i øjeblikket. Vi har bygget samfundet op, hvor at med historien, der har vi været i armod. Det er de uhyre flertal, de har levet i armod. Og derfor, også det er også derfor, at komme til at leve i det der overforbrug og grænserne, helt klart ud misbrug nu af ressourcer og også af mennesker. Og det kan jeg mærke, at de unge, de har fået nok nu. Dem, de unge har været, de siger stop. Vi har ikke behov for det store forbrug. Vi vil gerne have noget spis, vi vil gerne have noget ordentligt spis, vi vil gerne have noget klær, men det er det. Dernæst, så vil vi gerne være skærpende individer og give. Og det er helt klart, at de unge, der går foran i det her, de tænker anderledes. Der er 10.000 kvadratmeter, og det er bygningen i en rigtig god stand. Det er 600 kroner per kvadratmeter. Så fabrikken er sådan lidt et centralt område. Og så det ligger som, ved siden af ligger 22 hektar, som kommunen ejer, og som, som vi kan komme til at dyrke landbrug i også, i det omfang, vi ønsker det. Og der ligger havn i nærheden, hvor at vi kan have mulighed for at lande fisk i det om, fisk og tang. Så der kan også komme noget i gang der. Og så bliver det også muligt for at lave bosætning derude. Noget af det jord, der ligger ved siden af, der er vi ved at lave en lokalplan, så det kan laves om til bosætningsområdet. Og der ligger et stykke mere i nærheden, som også kan laves til bosætningsområdet. Cirka fra kanten af lærhegnet, dernede, lidt længere heromme, men så en lige linje langs kysten der. Og så heroppe, der vil vi kunne bygge, altså helt ud til vejen, og heroppe, og op til de lærhegn derovre. Det. Så det bliver mulighed for bosætning og produktion, men også ikke mindst kultur. Og når vi snakker kultur, så vil vi rigtig gerne have nogle kulturskaber ind over. Og når vi synes, det er så vigtigt, så er det fordi, at kulturen skulle gerne med til at tegne nogle perspektiver. Vi mangler rigtig meget perspektiv i det her samfund. Vi snakker bare om væksten, det er jo bare et middel. Fordi, hvor skal vi hen? Så derfor er det rigtig godt at få sat op nogle billeder på, hvad er for et samfund, vi ønsker os. Hvad er for et samfund, vores børn og børnebørn, de skal vokse op i. Og der er jo brug for kulturen, der kan lave sang, musik, skulpturer, film, radio, billeder, alt muligt, som kan give nogle billeder på det der, så vi får en fælles påvirkning af kulturen. For det er det, kulturen der kan. Der kan jo med til at tegne nogle billeder, i stedet for de frygtbilleder, vi får ind af medierne i øjeblikket. Dels at man kunne lave teater og film derinde ved siden af og udvikle de ting. Og her kan man lave store koncerter ind. Man kan også lave store udstillinger. Altså, der vil garanteret komme en masse folk udefra, og vi vil have nogle ting, vi gerne vil vise frem. Men også, vi kan få nogle udefra, der kommer og viser noget frem. Og det er jo de her lokaliteter, der er så godt til. Der er for eksempel noget af de her grøn byggeforum, har noget hedder. Men de vil gerne høre og holde. Ellers så ligger de i forum over i København. Men de vil gerne herud og vise nye byggematerialer, for eksempel. Det var som eksempel. Men det kan vi rumme så nu, fordi det er jo overvældende at komme ind i de her lokaler. Men samtidig så sætter vi så også lidt til os at tænke stort. Altså, prøv at verden kan godt blive lidt for lille, når man går med lige med sig selv. Her kan vi godt med, vi skal jo være så mange her for at fylde det her ud. Ellers så bliver vi bange for os selv. Men det tror jeg så også, det er det, der kunne fordre fællesskabet. Altså, at det lægger op til, at vi gør noget sammen. Fordi her kan man gå ind og gøre noget alene. Der er dermed behov for nogle flere. Og det synes vi, at med de belysninger her, det lægger op til, at her kan skabes kultur. Og man kunne virkelig, det kunne rigtig dejligt gøre noget ved alle de her betonflader.
Ja. Lige kort, vi går igennem, hvad det egentlig vi tænkte os at lave derude. Og der står også grupperne et nyt livsgrundlag, og det kunne, der skulle egentlig stå grundlag, så fyrer det et grundlag. Vi ønsker faktisk at starte en ny form for grobund, hvor ting de vokser op, og det betyder også noget af, hvor vi organiserer på, at vi sender nogle frø ud, og så må det vokse. Og det blev jo sådan set organiseret på den måde, vi får tegn her også. Vi vil gerne ud over alt det der cirkus med værdistigninger. Så er det blevet en fond, der kommer til at stå som ejer af de væsentlige ting, altså fabrik og jord. Og det betyder, at vi putter penge i en fond, der køber så fabrik og jord, og så låner vi det. Vi får en råderet, som er lige så stærk som det var en ejendomsret, men det kommer til udtryk den dag, det skal sælges, at så er der ingen værdistigning på. Fordi hvis vi skal være gældfri, så skal næste generation vel også. Så det er derfor, vi skal holde det her projekt, det går ud på at holde priserne ned. Og sådan som normalt, når man køber, så er fanden bare med at få pumpe om. Så at vi kan komme i graven med en guldklump i røven, og den næste generation kan blive forgældet. Det er det princip, det kører på nu. Det vil vi gerne undgå. Så uddelegerer vi råderetten til for eksempel de områder, hvor der skulle fiske tank. De laver deres eget andelsselskab, eller hvad det kommer til at hedde. Vi har en højskoledel, det nok bliver en form for selvejerinstitution, eller så bliver bare en del af det hele. Det må tiden vise. En andelsforening, der står for bosætningen, og et andet landbrug, der står for landbrug, og så er jo så svævende hele ting foreningen, som indeholder de mennesker, der er med på grobund, men faktisk også indeholder de mennesker, der gerne vil støtte det her projekt. Ja, vi har regnet med, nu laver vi det først dernede. Nu vi så rykker herude, så er alle de første hus, det bliver kurser. Så skal vi have lære folk op. Og der vil vi så kunne stå herinde og lave monner og elementer, så det bliver meget hurtigere og billigere. Men vi vil rigtig gerne have så mange ind som muligt, som vil være med til det. Men det kommer til at mangle. Ja, det er nok der, jeg forestiller mig, at jeg tænker mig på at lære op i hus. Ja. Det må de så. Det, må de, det er deres problem. Det må de skaffe. Ja, præcis. Ja. Fordi det er jo nødt til at sige, for at tage det her seriøst, du kan få noget billigere. Nej, overhovedet ikke. Nej. Og så er vi nødt til at skaffe de 100.000, og det er ikke vores problem. Nej, præcis. Det er det ikke. Og der er vi nødt til at sige, at jeg tænker bare på, om det kunne gøre, at der er mange, der sådan... Jamen, det tror jeg. Det kunne de godt tænke sig, men så gør de ikke alligevel. Og der har vi besluttet. Jamen, vi er nødt til at skære en lavkage nu. Og dem, den kan det. Jamen, så kan de heller. Jeg vil godt kunne skaffe 100.000, men jeg kan så bare ikke lige se, hvor jeg skal... Eller jeg er bare ikke klar til at købe en lod og flytte herud og sådan noget. Men jeg godt tænke mig at komme i gang med en bygghus. Ja. Og så kan det jo være derfra. Ja. Men det, og det er også i orden. Det er også i orden. Men det, der sker nu, det er, at de sammenstødsflader her giver anledning til kulturskabelse. Og det ene, det vi gerne vil også. Vi vil gerne frem til en virksomhed, som er her lidt i starten af guldalderen. Hvor at man har kæmpe virksomheder, hvor at det er både indhold, videnskabsfolk, håndværkere og kunstnere. Og de gik sammen. De var i de samme store lokaler og brugte hinanden. Og det kunne være interessant at få gang i igen. Det der så også gør, at vi kan få gang i det her, det er jo det med, at vi køber fabrikken til 6 millioner, og jorden ved siden af til knap 2 millioner. Det betyder, at vi jo her især vil kunne få et adgang til et stykke byggejord for mellem 60.000 og 100.000. Og så kan vi så bygge et hus derpå, og det kan godt være, at man starter med en skurvogn. Det, man skal være beredt på, det er, at man genlåner penge til det her. Men det er også iboende, det er gældfri, at vi vil være fri for gæld. Det betyder lidt, man skulle nok ikke det at spare op. Men under den opsparing, der lærer man altså også noget om virksomhed. Fordi hvis man kan lave en opsparing, så kan man den styre en virksomhed. Så det er sådan en lærlingeperiode, hvor man lærer at spare op. Det gengæld, når man så har købt, jamen så sidder man gældfri. Og jeg kan bare nævne mig selv som eksempel. Altså for nuværende på Friland, der sidder jeg for 12.000 om året. Derude, der vil jeg nok kunne komme til at sidde for omkring 5-6.000 om året. Og man kan forestille, at det er jo altså inklusive varme og el og forsikringer og skatter, skidt og lort. Det er 500 kroner om måneden, vi kan komme til at sidde for. Og så er det noget nemmere at lave egen virksomhed. Det er noget nemmere at spille teater, eller lave film, eller lave malerier, eller lave yoga, eller you name it. Eller lave virksomhed i halvmelementet, fordi vi er ikke så hårdt presset. Altså, vi kan vælge, hvor meget vi vil arbejde. Altså, vores idé også, det er, at i stedet for, at vi får en identitet som arbejdskraft, så giver det her mulighed for at skabe en identitet som det, vi er, skaberkraft. Vi kan skabe ting. Vi har et rum her mellem vores hoved og vores hænder. Der kan vi handle. Der kan vi skabe den fremtid, der skal til. Og det har vi mulighed for, fordi vi er gældfri. For ellers så bliver vi styret af den her gældsudvikling hele tiden. Og det er det, vi rigtig gerne vil med det her. Det er at gå den vej og skabe et frirum til livet. Altså man kan godt sætte i centrum her,
stedet for den fabrik. Der kunne man også godt skrive livet, at det er det. Det er det, vi vil sætte i centrum, i stedet for alt det der med vækst og cirkus, som de laver, som om, at det er det, det drejer sig om. Sten, nu har vi hørt på grobund, og hvad dine tanker er omkring det. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvad vil du kalde det? Du snakker om fællesskab. Det er ikke et kollektiv. Nej, og det er også det med fællesskab. Man skal passe på med det ord, fordi det er ligesom med kærlighed. Jeg kan også sige til dig, du skal elske mig. Og det er også nogle folk, der har sådan, vi vil have fællesskab. Jeg skal have fællesskab. Det kan man. Man kan lave nogle rammer, hvor i at det ligger op til fællesskab, hvor ligesom det ligger op til kærlighed mellem mennesker. Så kan man også lave nogle rammer, der ligger op til, at vi gør noget sammen. Og det er det mest centralt, at man gør noget sammen, og at det fællesskab, den består i en diskussionsklub, men netop i, at man handler sammen. Eller det kan også være spisning, det kan være kulturelle ting. Men vores fællesskab, det vil altid bestå i, at der er nogen, der bidrager til fællesskabet. Men et fællesskab kan bestå i, at man siger, jeg vil have fællesskab. Det kan bestå i, at jeg bidrager, og det der kommer ind så imellem os, det er fællesskab. Og hvis ingen der bidrager, så er det intet fællesskab. Hvor mange vil der være plads til, når det kommer op at stå? Altså, det er jo sådan, vi skal nok starte med at være 100. Det er det, vi starter med. Og jeg kan lige se til enden af, hvor mange der vil plads. Det er nok en 200-300. Det er sådan, det ser ud i mit hoved nu. Det kan godt være, at blive mere, men vi skal være 100 for at starte. Og det er noget med økonomien at gøre fabrikken. Hvordan vil I fordele grundene, når I kommer så langt? Ja, det bliver så sådan som det tegn i øjeblikket. Det er faktisk, at vi laver en opdeling af grundene på nogle på 750 kvadratmeter, nogle på 400, og faktisk nogle helt ned på 150 kvadratmeter. Så dermed så også ned på 15.000 for en byggegrund på 150 kvadratmeter. Men det indebærer så også bare, at man næsten kan lave det, man kalder tiny houses i dag, men det svarer jo til en skurvogn. Men det giver rum til de unge. Det vil sige, at for 15.000 og så investering i, hvad jeg svarer, det er en skurvogn, så er de faktisk gældfri og kan komme i gang. Og så kan de udvide derfra. Det kan jo være med til at føde en hel masse andre ting. Lige præcis. Det er jo det, der er så spændende. Det er så fedt, hvis der er bare nogen. Det skal ligesom være nogen, der manifesterer det, sådan så vi kan se det. Vi vil gerne sætte menneskeliv i centrum. Vi, i vores del af verden, der er vi så rige, altså at vi kan tage det valg her. Vi kan vælge at leve livet, i stedet for bare at rømme og kæmpe på overlevelsens fundament. Som vi, det er sådan, det virker stadigvæk, fordi vi er så forgældet. Så er det som om, at det er helt en kamp for at overleve. Hvis du skal være med her, så skal du have så meget uddannelse, og du skal tjene så mange penge, så kan du ikke være med. Og det har ingen perspektiv. Altså, der er 850.000 i Danmark nu, der er smidt uden for nummer mellem 18 og 65 år. I løbet af de næste 10 år, der kommer 700.000 mere. Og de kan bare være med. Altså af forskellige år, fordi de er uddannet nok, eller også fordi de ikke gider løbe stærkt nok, eller de vil løbe stærkt nok, bare vil være med. Og det er duen. Vi er nødt til at finde nogle nye måder, hvor der er plads til alt. Og det er lidt det, vi vil. Det er, at i øjeblikket vi etablerer, for eksempel hvis jeg etablerer en virksomhed, så vil jeg sige, hvem vil være med til at lave halvmelementer for eksempel? Okay, det vil du gerne, og det vil du gerne, og det vil du gerne. Okay, det næste spørgsmål, det vil være, hvor langt de egentlig tænkte, de har arbejdet? Hvor langt de går ind og tænkte, de har arbejdet? Og nogen vil måske arbejde om vinteren. Nogen vil bare arbejde om sommeren. Nogen vil arbejde en dag om ugen. Nogen vil arbejde om eftermiddagen. Nogen vil arbejde om formiddagen. Men uger det kludetæppe, der prøver vi så at samle sammen. Okay, hvordan kan vi køre det her virksomhed så? Så kan godt være, at nogen der skal gisse lidt, men egentlig få det at hænge sammen, fordi vores udgangspunkt, det er inde bundlinjen. Vores udgangspunkt, det er det menneskelige kvalitet. Hvordan skaber vi rum til mennesker, så de kan få deres skaber evner i spil? Og også i det rum, hvor altså, de synes, de kan holde til. Og det er klart, at man vil aflønne efter, hvor mange timer man putter i det. Dem, der putter mange timer, de får selvfølgelig mere end dem, der ingen timer putter i. Men der, hvor vi normalt, hvis vi siger, vil være 5-6, der vil lave det her produktion, der vil måske være 20-25 involveret. Og det er klart, det stiller sådan nogle nye krav til organisationen, men det er også noget af det, vi arbejder med, det er at finde nogle nye måder at organisere på, hvor at det er dem, der udfører arbejde, det er også dem, der styrer. Det er dem, der tager ansvar hele vejen igennem, også for de økonomiske beslutninger. Det er andens virksomhed, vi starter op igen. Der er altså en grund til at stå vindmøller derude. Det blæser helt vildt her. Og det bliver nok noget først, når vi kan komme i gang, det er læplantning. Altså frem for udsigt, så vil vi få at trække læ til hver en tid herude. Og hvis man har udsigt, så må man våge sig ud og huse ud til stranden.
Så, men det blæser herude. Og det skal man kan et eller andet sted kan leve med. Men der kan så sige igen, at det var sådan, da vi startede på friland. Altså det første, det var fordi det første del, det var, at vi plantede til. Og vi tog nogle hurtige voksne, det vi kalder armetræer. Og altså i løbet af 5 år, så var faktisk læ. Men det er sådan nogle træer, der blev fældet senere hen, fordi det er sådan nogle balsampopler og pil og sådan nogle. Og det er enden på sigt, der er det noget værre lort. Men de kan give læ for de næste træer, der kommer op. Altså det er så også en del af det her, det er jo at bygge billigt, hvis man skal være gældfri. En ting, det er at få en billig fabrik og et billigt jordstykke at bygge på. En anden ting, det er så også, at vi vil gerne have noget billigt at bo i, men det også er ordentligt. Og der kommer så det med, at det er affaldsfri ind, og det kommer for øvrigt på hele fabrikken. Det er dog grundprincippet i det, der skal produceres der. Det er med retning af, at det her det skal være affaldsfri produktion. Det er fremtidens produktion, vi arbejder med. Og nu er det først, vi går i gang med, det er klar nok hus til at kan bygge derude på stedet. Og der er vi i øjeblikket ved at udvikle en model, altså og vi bygger hus ned på Brænderup Højskole, det vi kalder off-grid. Off-grid, det er åndssvagt ord. Vi kan også kalde det selvgenererende hus, men det betyder, det er, at vi samler regnvandet op og bruger kun regnvand. Det vil sige, at vi skal ikke kobles på almindelig vandtilslutning. Der sparer vi en hel del penge. Det er faktisk billigere selv at samle op, end det er at blive koblet på. Alt kloak, det regnvand, det bliver brugt, inden når man går i bad og i køkkenet og går på toilettet. Det går gennem septic tank, og så bliver alt spildevand, det bliver samlet op under et drivhus, som er en del af huset, hvor det bliver brugt til produktion. Det vil sige, at i stedet for, at der er ingen udledning, det bliver ombragt, alle næringsstofferne og vandet, det bliver ombragt til tomater, agurker og vindruer, alt hvad du kan have. Og det er absolut uproblematisk. Det er nogen større forklaring, men der vil vi ikke tage noget. Men derudover så vil vi gerne lave det off-grid. Og for at komme af det med el også. Der er jo så solceller på om sommeren. Og bag på dem, der laver vi også sådan der solfanger i samme hug på de der solcelleplader. Der bliver også solfanger i det samme åndedrag. Så at vi får el og varmt vand om sommeren på de her plader. Så kommer hen til vinteren, oktober, november, så begynder at knibe, men vi skal også til at have noget varme, så fyrer vi op. Og i den ovn, der vil du også gerne lave, så den kan lave varmt vand. Og så får vi så til 2 flader. Her har vi en ovn, der er hun overflade på 250 grader. Og her har vi en radiatorplade, som, altså nu skal vi holde ved radiatorpladen her. Den bliver nu varmt op, og der er så vand i den. Og hvis der så er et rør op her, det er en varmvandsbeholder, så er det varme vand. Når det bliver varmt op, eller vandet bliver varmt op, det er udvidelse. Og så vil det stige op, fordi det bliver lettere end det der herovre, der er koldt vand. Det går op og afleverer sit varme op i varmvandsbeholderen og kommer tilbage som koldt vand. Det vil sige, at vi har en gennemsnitstemperatur på den her plade, der er på cirka 35 grader. Det vil sige, at vi har 250 grader på ovnen og 35 grader på den her. Der kan vi sætte noget ind imellem det her termoelektriske generator. Det er nogle små plader, som vi sådan set limer her på. Den varme gennemstrømning, hvis vi putter 10 kWh igennem den vej her, så vil cirka 1 kWh blive til strøm. Og det vil sige, at så har vi elproduktionen også, og det passer faktisk rimelig godt. Det er en gammel opfindelse, det er en ny måde at anvende en gammel opfindelse på, fordi det er kun, det har kun en virkningsgrad på mellem 5-10%. Men det er jo lige godt, fordi jeg skal lige godt have noget varme i huset, jeg skal lige godt have noget varmt vand, så det betyder ikke, at en ski har ret stor virkningsgrad, fordi jeg skal lige godt lave det nummer der. Så der fik vi elproduktionen, så er vi styr på det. Og det betyder, at de der ting, de er faktisk billigere. De er billigere at lave, end at der bliver sluttet på el. Det er billigere at lave vores eget kloaksystem, end at blive sluttet på kloakken. Og det er lige pludselig et rensningsanlæg, vi snakker om. Det er et produktionsanlæg. Vi producerer simpelthen madvarer, og det er seriøst altså. Det er et tilskud, man kan mærke i husholdningen. Det eneste problem, vi har med det anlæg, det er faktisk, at vi spiser mere salt, end planterne de bruger som at afsætte. Det vil sige, at hver 5. år, der tømmer vi for salt. Men det kan også være, det var mig. Det kan også være, at jeg skulle spise noget mindre salt. Det kan være, at jeg skulle i en balance med planterne. Hvad hedder det? I ser ikke det her projekt som sådan en ø, der skal sidde op. Det ved jeg, hvor det gør nok. Men sidder pege på omgivende samfund og siger, at det også forkert, det I gør, eller tænker I ligesom sådan et eksperimentarium, der lige så stille kan blive bredt ud til andre steder end Æbletoft, sådan at
almindelige parcelhus kan tage nogle af de her teknikker og gøre sig lidt mere grønne, eller hvad tænker I sådan? Altså, er I forbilledet? Ja, ja, ideen i det her, det er jo inspiration. Altså inspirere folk til, og så må folk jo tage det, de kan. Vi vil prøve at offentliggøre så meget som muligt. For eksempel det der nede på Brandrup nu. Alt vi laver omkring det hus, det kommer ud på en hjemmeside, hvor at det både er filmet og tegnet og fortalt og beskrevet. Så er der andre folk, der vil efterligne, de faktisk har god mulighed for det. Altså vi vil prøve at gøre så tilgængeligt som muligt. Der er ingen patenter her. Det er simpelthen bare u med. Men der er jo mange, der ryster på hovedet af, at det kan ikke lade sig gøre. Men vi vil bare vise, jamen det kan det godt. Altså. Så dem, der ryster på hovedet, de må ligesom, okay, komme og se, jamen, det passer jo ikke, at det ikke kan lade sig gøre. Det er simpelthen med at bevise det. Altså, vi laver det her først og fremmest for vores egen skyld, men vi laver også for at prøve at vise nogle veje, og for at sige, at det er veje end, men for at give noget inspiration til, vi skal altså til i gang med en lang række eksperimentarier. Vi drømmer om, at der skulle være mange grobund rundt om i Danmark, ligesom en gang, da højskolerne de startede, så kunne det her også være sådan et scenarie, hvor det bredte sig, så at dem, der har kræfterne til, at de hopper ud i. Fordi det kræver nogle kræfter, det skal man tage fejl af. Altså det er et pionerprojekt, men det er også livgivende at hoppe ud i et pionerprojekt. Men nu dem, der var oppe og hører dig, der var jo en del ældre imellem os, en del ældre folk imellem. Ja, ja. Jo, men der er jo også mange på min alder, som gerne, jeg selv på vej til, at jeg skulle gå på pension. Men jeg har masser af overskud, og vil gerne bidrage til at give nogle af de erfaringer. Jeg vil godt erfaringer, som man siger, de er dyre købt, og de er billige til salg, og der er ingen, der vil have dem. Men at træffe nogle unge nu, som faktisk gider at høre på de erfaringer her, og så derfra gør det ny. Og derfor, det kan, sådan som jeg ser det nu, det er, at vi kan få et rigtig godt møde mellem den der erfaringsmasse for os gamle, og så de unge. Men det er dem, der kommer til at bestemme. Det skal man tage fejl af. Der er jo også det, altså jeg kan ikke lade være med at tænke på sådan et sted som Frøstruplejren over på Thy. Ja. Det begyndte jo også med nogle smukke tanker, men på et tidspunkt så begyndte folk at isolere sig, og så lige guster folket, er der jo nogle af dem, der bliver kaldt nu. Ja. Altså der er kommet en vis form for anarki eller hierarki, ja. Sådan et sted der. Ja. Kan det blive kommet derud? Der er ingen garantier, men det jeg vil sige, det var jo, at deres baggrund, det var jo rent drømmeri, og der var ingen erfaringsgrundlag. Og man skabte et rum til alle mennesker, og det skabte også rum til dem, de nederste i samfundet, som jeg synes, det er vigtigt at skabe rum til. Men det blev misbrugeren, både medicin og stoffer og spiritus. Og med dem på bagsmækken, hvis der er for mange af dem, det er svært. Det kan man. Altså, de har nok med at, hvad man siger, overlevelsen. Det er overskuddet, det går til. Og der er vi nødt til at sige, og det er fordi, vi siger også, du er nødt til at have nogle penge, du skal være gældfri. Det betyder, at du skal kan lave en opsparing. Om det så er 20, 30, eller det er 100, eller 300.000, det er lige godt. Men det er godt klar over, at det sorterer vi nogen fra. Men på sigt, der håber bare, at vi kan rumme nogle flere folk, som bare blevet skubbet ud af det her samfund. Men vi kan starte med dem, der har fået så mange tæsk, at de ligger ned. Kan man bruge jer også som sådan rådgivning? Hvis man nu bor i sit parcelhus hele tiden, så siger, jeg vil gerne koble sig af vandnettet, og gerne have lavet sådan et vandarrangement, som du taler om. Eller er det simpelthen enten eller, at man enten engagerer sig i hele parken, eller kan man bruge jer som rådgivning? Altså, det, der vil ske, der kan man se, at man kan lige ringe til Grobund og få rådgivning. Det, der vil ske, det er, at der er en række virksomheder i Grobund, som har deres egen. Altså, Grobund, det er en stor virksomhed. Det er en lang række små virksomheder. Sandsynligvis vil det være nogen, der vil lave et firma omkring det der, fordi de får nogle erfaringer på Grobund, og egentlig gerne vil have en virksomhed på det. Og så bliver du guidet derhen. Prøv lige at snakke med dem. Nu snakker du om, at du går meget ud af, at der skal ikke være en overordnet myndighed eller nogen ting ind over det. Men hvordan vil det fungere i praksis? Ja, den styring, der måtte foregå, det er jo mere den vision, der ligger. Altså, at vi har nogle principielle overvejelser omkring det, at det skal være gældfrit, det skal være affaldsfrit, og vi vil også gerne være det, vi kalder off-grid, altså at vi kobler os helt ud. Og det er sådan set det, der bliver det styrende, at når vi bevæger sig afsted,
så skal man opfylde det. Men egentlig, så er man selvstyrende inden for de områder. Og det er så igen delt op i landbrug. Der er nogen, der styrer landbrug. Der er nogen, der styrer fiskeri. Der er nogen, der styrer virksomhed. Der er nogen, der styrer kulturområdet. Kulturområdet vil dog nok forhåbentlig være sådan, at der er rigtig, rigtig bred deltagelse. Så at det over tid vil være, når nogen, der laver film, når nogen, der laver teater. Men at alle grupper, de er selvstyrende. Og der bliver ingen styring ovenfra. Kan det ikke komme til at volde problemer på sigt? Det er jo, jeg skal ikke sige, at altså, tilværelsen er aldrig problemfri, men jeg vil sige, at det bliver nogle andre problemer, end dem vi har nu, hvor at folk de mister ansvar, og dermed også indflydelsen. Vi skal gerne udlægge ansvaret ud, og så får man så også indflydelsen. Men det er så også klart nok, at indflydelse kan jo så også bære hen i retning af, at jeg vil tage nogle initiativer, som går skævt. Og vi skal nu være bange for fejltagelse. Altså, det eneste med fejltagelse, det er, at hvis man lærer af dem, det er bare det. Og der vil altid ske fejltagelser, men vi kan lære af det. Du har jo en meget, meget stor erfaring, fordi du er involveret i byen derude i Fældeball, altså Friland. Hvad kan du tage med fra det, og hvorfor vil du forlade det? Ja, altså, jeg synes, Friland, det er et rigtig godt projekt. Altså, den kritik af det, men jeg vil gerne have det folde sig mere ud, fordi den del, vi aldrig fik med, det var produktionsdelen. Og jeg kunne også godt tænke mig, at kulturdelen kunne komme til at fylde noget mere. Og det er der, jeg kan se fabrikken, som er rigtig godt afsæt, både for den affaldsfri produktion, hvor vi kan vise fremtidens produktion, måde at producere på, men også nogle store billeder af, hvordan en kultur, der kan være med til at sætte nogle billeder op af en fremtid, vi alle sammen har behov for. Fordi fabrikken, der ligger op til noget stort. Vi skal være mange, og vi skal tænke stort derude. Det er endnu et friland, det er mere at i det små, det er jo et frisættelsesprojekt, og det er jo et fint. Men de rammer, der kunne ikke komme videre der. Så det bliver produktionerne, der skal være det bærende i det her? Det er i hvert fald grundlaget. Det er vores landbrug, fiskeri og produktion. Det er helt klart vores grundlag, fordi hvis vi skal have et nyt samfund, så skal de ting være i orden. Fordi det er grundlaget for samfundet. Det er penge. Det er produktionen. Men kan man blive tilknyttet derude bare i virksomhederne, uden at bo derude? Ja, man kan godt starte virksomheder og så bare ja, og bo i Ebeltoft eller hvor man vil. Ja, man kan godt få andel i fabrikken. Det vil vi gerne. Jeg vil ønske jer held og lykke. Tak skal du have. Jeg hedder Tore. Det er Palle. Vi har bygget hus nede på Grænholm. Og jeg sidder også i bestyrelsen på gruppen. For mig i hvert fald, så handler det meget om, altså jeg har læst på CBS og alt det der. Men det er ikke en verden, jeg har lyst til. Det som de går og laver derovre, ikke også? De fleste går og laver, det gider jeg ikke. Altså, det vil jeg ikke være med til. Jeg kan godt se, at der skal nye boller på suppen. Og det kommer i hvert fald meget for mig af, at jeg har været rejse rigtig meget og set rigtig mange steder, at det går rigtig skidt. Og der skal tænkes nyt og kreativt. Og så tænker jeg, det her det er bare et projekt, der er for fedt. Jeg er ikke klar af, fordi det skal bare lykkes. Altså, ja. Og så er det meget sådan konkret, det der med at gå og bygge hus og sådan noget hver dag, og gå og være sammen med mennesker og have det godt, det har jeg fundet ud af, hvem vi skide glade af. Med helt vildt god hverdag i forhold til at sidde foran en computer hele dagen. Altså, ja. Er der så noget i den der feel good del, som er svært, eller som stiller jer i nogle dilemmaer, eller hvor... Ja, hvor I skal træffe nogle valg, som ikke altid er lette. Altså generelt, når man er ung, så er det svært at træffe valg, fordi lige så snart man siger ja til noget, så siger man jo også nej til noget andet. Det bliver ikke lettere, fordi man bliver lidt ældre. Men også, altså for eksempel, hvis man nu skal beslutte sig at flytte til Ebeltoft, ikke også? Altså det er jo et valg, men det er jo et lidt stort valg i ens liv. Bliver det jo, og det kan man jo godt nogle gange være lidt bange for, hvad det har konsekvenser. Og hvad det afgrænser en fra at lave i fremtiden, måske mere end også. Men altså, jeg har en åben tilgang til, at hvis jeg bare starter småt derude, jamen, så risikerer jeg ikke alt for meget, og så kan jeg også tage på ferie andre steder og besøge andre mennesker og lave andre projekter også, hvis jeg får lyst til det ved siden af. Det er rigtig spændende, hvordan det er.